Hvad så, gode gutter? Lag Gaming her. Lag Gamers mener jeg. Og vi er sammen med en af mine venner, der hedder Yuri. Så hej Yuri. Bare rolig, han er en dreng, han er ikke en pige. Og vi skal spille, og hvad er det vi skal spille? Kan du godt sige det? Ja, selvfølgelig, i descriptionen bliver der, ja, selvfølgelig i descriptionen. Okay, du tosser, jeg forlader dig. Kom nu, vi skal i den her episode skal vi finde vores home. Det er det første ting vi skal gøre. Ja. Kom nu. Vi skal afsted til den her vej for helvede. Okay, jeg følger dig, for jeg har ikke fundet en pæk. Come on. Meget. Så som om jeg kan se dig flyve. I can be, I can fly. Vent, Fabel. Åh, se, er det ikke et flot hus? Man, dammit. Ej, skal vi da ikke lige grief? Okay, jeg laver lige en hurtig faction. Create. Nej, man kan ikke lave factions. Så røg jeg ud. Hvorfor gør jeg det? Og du ude af serveren? Ja, jeg var ude af serveren. Var jeg faktisk ude af hele tiden? Nej, seriøst? Ja. Du efterlader mig. Ja, jeg kommer nu. Jeg kommer så hurtigt jeg kan. Jeg håber, du vil være mit barn. Lol. Jeg lægger. Jeg er i gang med at lægge virkelig meget på tekstpack på. Hvis du har tekstpack på. Jeg har tekstpack på. Jeg lægger bare mega sindssygt. Hvis bare går ind på Minecraft tekstpack, og så finder jeg nogen. Man, dammit. Jeg drukner. Hej. Må jeg godt sige noget? Sæt dig ved siden af mig. PvP. Så TPA? Nej, du er en tosset dame bagefter mig. Jeg flygter min vej. Han er skør, folkens. Han er vildt skør. Ej, vi skal da. Jeg kender en ting, vi kan gøre. Hej, Creeper. Nej, få den hen. Den til at eksplodere. What? Hvorfor eksploderede den ikke det her? Charge. Jo. Også med Pino. Nu skal der griffes. Ja. Er det bare en pæn Pino og headset, der bliver på? Nej. Ved du godt, jeg har en mikrofon på min bil. Ja, jeg har også headset på, kan du se. Ja, det har du. Har du også en mikrofon på det? Nej. Nå, lad os lige vi ser den her dør. Kom on. Vent. Furens home. Lol. Det tager lige sådan lidt godt så. Ja.
tager lige noget sten til sten til. Jeg tager lige noget sten til en ting. Okay. Du tager bare lige Jeg tager... Så i den her episode ved jeg, hvad den første episode skal hedde. Den hedder Grief in the House. Han er min? Nej, man skal have sten. Ja, det skal jeg nok lave, skat. Kan du godt give mig nogle sten, hvis du har nogle? Okay. Er du klar? Giv mig bare stenene nu. Jeg går ned i mine og tjekker, om der er noget mere. Jeg har dine ting. Der er ikke noget spændende med det. Jeg har dine ting. Ja. Mine kopper. Mine kopper. Jeg fik kopper. Du stjæler mit kopper. Jeg fik kun 3 stykker. Og jeg har kun fået 2. Hallo, vi deler, okay? Nej, jeg er ikke god til at dele. Derfor er jeg blevet kaldt Black. Au, du slår mig. Hey, jeg har noget at sige til dig. High five. Det er high five. High five. Ej, der er noget spændende her. Der er en lille. Giv mig plads. Som I ved, er jeg ny på YouTube, folkens, og... Så skal der griefes. Skat? Jeg har fundet noget pænt sten. Jeg tager noget kul. Jeg tager kul. Julemand giver kul, hvis I ikke opdager okay. Ja. Det er så lige det modsatte, okay? What? Wow, den er lækker. Kan man godt skrive /back? Godt. Nej. Jeg har fundet Nikolit. Jeg har fået... Nej. Jeg har fundet tin. Men jeg kan ikke tage det. Ja. Den her over. Nå, det er ikke mig, de her. Og der er en der kort. Jeg har fundet jern. Jeg har fundet jern. Helt seriøst, jeg har fundet jern. Jeg har fundet guld. Seriøst. Jeg har fundet guld. Så er der til. Ej. Hallo, jeg er inde for det rigtige del her. Bare så I ved det, det her det er første gang vi spiller på den her server, og vi har allerede fundet nogle gode ting. Jeg kan ikke jeg kommer over til det. Au! Jeg ved det. Nej, det går fint. Jeg vil gerne blive over til dig, fordi jeg kan ikke kræfte det lige her. TPA 6. Du skal lige give mig en gang til en teleporter. Du skal lige give mig en gang til en tilbage.
Du må ikke slå mig, jeg har kun 2 hjerter, helt seriøst. Det har du i din inventory. Creeper! Vent, du må ikke dræbe creeperen. Jeg kan måske få den til at komme herhen. Seriøst? Mener du ikke, vel? Det vil sige en creeper er en dame? LOL. Du må ikke dræbe creeperen, der er hen imod mig. Helt seriøst. Du må ikke dræbe creeperen. Du må ikke dræbe creeperen. Du må ikke dræbe. Du må ikke dræbe creeperen. Du må ikke dræbe creeperen. Jamen, den er rigtig vigtig. Den er rigtig vigtig. Den er vigtig for samfundet. Jeg skal lige have noget. Jeg er syg. Ouch. Nej, det er sådan en privat chest. Au! Jeg bliver slået ned. Au, what? Wow, serveren det lægger mega meget. Hey, min! Jeg kan ikke lide at dele. Det kan jeg ret. Jeg har torch. Og så finder vi bare sådan en dejlig start. What? Er vi heldige? Ja, det er for noget også dejligt. Hey, lam, sådan kom lige her. Her. Der er lava over det hele, helt seriøst. Ind i lavaet. Ind i lavaet! Nej, nu se. Tager du bedre at tage den her? Det der. Ja, så går jeg over og tager det her over. Vi skal have alle mineralerne. Jeg skal bare lige se, hvad for en. Det er diamond. Det er alle, tror jeg. Altså, der er ikke noget diamond, hvor jeg kan se, hvad jeg er nede. Hvis I mangler 2 blocks ind og rundt om laveren, det pludselig finder en hel masse diamond. Jeg var ny på Minecraft, så var det begyndt. Wow, Nikolit. Vent. Jeg har jo jern. Ja. Jeg kan jo. Jeg har så mange sten, jeg også godt kan lave nogle fur. Ej, serveren lækker. Hvorfor skal serveren lække? Og vi kommer til at lave nogle episoder med det her. Mange episoder. Vi skal i hvert fald lave rigtig mange. Kom herhen. Bagved dig. Kom nu. Please. Det er rigtig vigtigt. Kom. Her. Bagved. Ja. Jeg skal lige kravle jo op. Okay. Har du noget mad? Ja. Prøv at se. Kig i. Ja. Og jeg er også i gang med at lave silver. Jeg gør lige noget, som der beskytter os for det her lava, sådan. What? Hvad er der? Det er blevet sagt, hvordan jeg laver toast, der var sådan helt ude i grunden, jeg tror det bare ikke. Sådan bare, hvordan laver du en toast? What? Lol. Så går der også sådan, jern og træ. Skat? Ja. Så kan jeg tage Nikolit.
fordi du kom videre på den. Og ganske let. Au! Jeg kan ikke gøre noget, jeg lægger. Siger du ikke, du er død? Du siger ikke, du er død, vel? Hvor er du henne? Jeg var ude af søvn. Jeg tager lige det der Nikolit. Ja, fordi jeg ser det. Jeg kan ikke lige gøre det. Det er faktisk en Nikolit. Folkens, det er faktisk en... Ja, det hedder faktisk en Nikolit. Undskyld. Hvis jeg falder ned i lag... Au, for sent. Jeg kan lukke Au. brænder. Det er mig. Ja, lave en bacon. Det er mit bacon. Skat, det er faktisk mig, der er baconet. Så kan jeg ikke lide det mere. Og så tænk lige 3 sekunder senere. Jeg har spist min bacon, skat. Why? Jeg har et helt andet sted hen, end hvor du er. Sig det, Lloyd. Jeg er lige ovenover dig. Jeg er ovenover dig. Seriøst? Jeg blev ført op. Nej. Guden kan ikke lide dig. Jeg har fundet noget specielt, skat. Gæt hvad det er. Nej. Næsten lige så godt. Nej. Redstone. Hvad? TPX. Jeg har ikke mad. Du må hente nogle zombier. Se, der er redstone. Jeg skal bare passe rigtig godt på for en, hvis jeg faldt. Og du våger at skubbe mig. Oh my god. Oh my fucking. Ja. Grønne sten fandt jeg. Emeralder. Tak. Ja. Jeg forstår, lille kylling. Jeg kiggede. Folkens, det jeg har tænkt mig at gøre nu, det er at kigge, hvor lang tid vi har filmet. Vi har allerede filmet 18 minutter, det er meget. Vi filmer op til 30 minutter. Ej, det der er for småt. Det er sådan nogle børn, der står og kigger, eller børn og voksne, og alle, der kigger med. Tror du ikke lige, de vil sige, at så kan vi lige komme sådan en time eller sådan. Og hvis vi får... Skat? Ja, så her. Men jeg har noget specielt til dig. Hvis vi får 10.000 subs, vil vi filme en time. Nej, min. Jeg har en speciel ting til dig. Kig. Wee. Er du glad, skat? Yeah, high five. High five. Ja. Er du glad? Er du ikke glad? Har du ikke noget mad et eller andet sted? Creeper! Oh shit. Ej, laggen. Hvorfor lagger jeg? Fordi du er dig. Ved du hvad, så dør jeg. Du må ikke dø, skat. Hvem skal så lave min mad? Nej. Jeg spiser så bare dig. Jeg prøver at finde noget. What the fuck? Jeg fatter ikke. Hvorfor tager de det ikke?
Der er nogen, der har lavet en mine hernede, og de har ikke engang taget de der emerald. Det var så først. Nogen, der har set torches. Der er endda en chest. Der er ikke noget i. Har taget den. Men der er ikke noget i. Jamen, bare tag til. Er du sikker? Ja, bare for så om vi skal bruge en masse træ på det. Ja. I'm back. Er du svag? Okay, det vis. Og så tog mig 2 timer at komme ind. Jeg er tilbage. Okay, jeg går ud igen. Yay! Jeg er tilbage igen. Okay, så går jeg bare ud igen. Yay! Men jeg kan godt lide dig. Altså som ven, ikke som kæreste. Vi er faktisk gode venner. Han bor på Det siger du ikke. Du siger ikke, hvor jeg bor. Ej, det er derfor, jeg sagde Han bor på stationen. Han bor på Det er henne i København. Må jeg godt prøve noget på dig? Han bor i Bornholm. Må jeg godt gøre dig noget? Nej. I har ikke set noget, folkens. Jo. Men du dræber mig ikke. Nej. Men hvis du dræber mig, så gider jeg ikke være din ven mere. Nej. Den er der, for helvede. Der. Er du blind? Nej, jeg sagde no. Sig mig, har du taget for køleskabene? Hey skat. Jeg har noget vigtigt at fortælle dig. Jeg skal lige deconnect. Jeg logger lige ind. Altså, folkens, jeg håber I godt kan høre ham. For jeg ved ikke, hvis I godt kan høre ham, for jeg er på min iPad her. Folkens, jeg laver lige en hurtig klip, fordi jeg har vist fået nogle problemer i computeren. Så vi ses om 2 minutter, okay? Peace. Vi er tilbage, altså, folkens, serveren er blevet lukket. Ja, fuck dem, det kan jeg sige godt. Så det var slut for den her episode. Jeg håber, I vil kunne lide den her episode. Giv mig en lille smule subscribe, altså, giv mig, kan I godt lide, jer der ser den her, hvis I godt gider, så kan I godt lige give mig en subscribe, og så kan I måske også lige like den her video, for det er min første video, jeg laver. Så vi ses alle sammen. Nej, inden du logger ned, jeg hedder Alexander James. Okay, men vi ses alle sammen. Hej. Hej.